Hej gutter og gutinder, og velkommen her til noget Yogcraft. Jeg vil egentlig bare lige teste et nyt optageprogram og se hvordan det virker. Og så må vi se. Så det vil jeg lige prøve at teste her på Yogcraft. Så jeg vil lige lave en verden her. Nu må vi se, hvordan det bliver sådan rent kvalitetsmæssigt og med lyden og så videre. Det hedder Open Broadcast Software. Og ja, okay, sådan. Fint. Og for sjov så satte jeg altså lige det her start chest ind. Jeg skulle se, hvad det vil give mig. Nå, okay. Det er ikke så fantastisk. Men det fede ved det her, det er, at det er lidt ligesom at livestream, bortset fra, altså, så man får direkte en video ud, som ikke fylder en trillion kilobyte, ligesom en Fraps video gør. Men samtidig så føles det sådan nogenlunde, jeg synes FPS'en, den virker sådan nogenlunde fint. Hvor nu man ser den her? Og her. Den er ikke fantastisk. Men det kan så godt være, det er fordi, at der ikke er installeret noget, hvad hedder det? Hvad nu, det hedder Optifine. Tror jeg ikke er installeret i den her modpack. Det er bare direkte Yogcraft fra Feed the Beast. Lad os se, hvordan det bliver. Jeg kan så se, det den optager herovre på min venstre skærm. Jeg kører med to skærme. Det ser godt nok ret mørkt ud. Men sådan er det vel altid, når man optager, så ser det altid mørkere ud end i spillet. Det kan også være, at jeg kan prøve at... Ja, sådan der. Det hjælper nok en hel del. Jeg prøver lige fedt. Jeg var lige at prøve at komme op i toppen af det her træ. Jeg har tænkt mig at prøve at se ud over verden her, hvordan den ser ud. Det værste er, at jeg ved faktisk, eller jeg burde vide, hvordan verden ser ud, fordi jeg har taget et seed, som jeg synes så godt ud. Men det sjove er, at lige her, da vi lige startede spillet, så synes jeg faktisk ikke, jeg kunne genkende det som værende det seed, som jeg troede, det var. Men det ser da ret godt ud alligevel. Nå, det her, det tager da også en krig. Også et kæmpe træ, jeg valgte mig at give et kast med her. Ah, sådan. Det kan være, man skulle lave en hytte heroppe på toppen. Nå, lad os se. Ej, det er sgu da fedt. Så er der noget bjerg noget derovre, eller en lille lavapyt derovre. Eller en slags vulkan eller sådan noget. Så er der noget skov derovre af. Kan vi vide, om vi kan sætte lidt mere på, om vi kan render lidt længere. Nå, ej okay, den var faktisk allerede på far. Ja okay, den var på det længste, den kunne. Det er en anden ting, jeg har aldrig kunne optage i Fraps på far. Altså at den er sat på distance far. Uden at det vil blive totalt uspilleligt. Men jeg har stadig noget, der ligner en 50 FPS lige nu, og jeg optager altså lige nu det, i sådan okay, ja, det burde være okay god kvalitet. Så det er rigtig spændende at se. Nå, så, men det er Yogcraft. Og jeg har egentlig haft lidt lyst til at prøve det, fordi jeg har set, ja, Yogscast spille det, ikke også? Så, men jeg har ingen anelse om, hvad rigtigt der er for nogle ting i det her pack, eller hvad der ikke er, og hvorfor det her det er en bedre pack end andre packs. Men jeg føler lidt, jeg vil herover til de her grotter her til at starte med.
Hvad er det her? Åh, det var bare noget vand, der ikke havde renderet ordentligt. Lad os se, om jeg ikke kan finde nogle, hvad er det her? Er det bronze eller hvad? Eller i kopper selvfølgelig. Det er kår. Sådan der. Er det her heller ikke renderet ordentligt? Ja, okay, fair nok. Sådan, nu kommer det. Hah! Flagermus. Har noget kul, det er altid godt med noget kul. Det kunne da være, hvis brugende var dyb af den her hule. Det kunne da være, at jeg kunne lave sådan en slags hulebo i den her. Og så bare lige lave lidt væg med alt det træ, jeg har fået her. Det bliver ikke til planker, eller hvad? Ja, det er typisk. Kan det her blive til planker? Ja, godt nok. Og så har jeg kun noget, der ligner 23 planker. Det var lidt færre, end jeg havde håbet på. Og jeg kan også se, at den det er rigtig fedt det her. Den tager tid på, hvor lang tid jeg har optaget. Jeg kan se, hvor lang tid jeg har optaget. Det er rart. Så ved man også cirka, hvor langt et afsnit det bliver. Så hvis vi nu kunne få nogle fakler. Så vi kunne få lyst op her. Lad os se. Sådan der. Sådan. Hvad med herovre? Det skulle også lige renders. Ej, der er en masse fede grotter her, jeg kan gå på opdagelse i her senere. Men jeg vil gerne lige have et sted sådan til min første nat. Og det tror jeg så bliver derovre, at det var jeg satte de der fakler der. Så lad os lige se her. Så der her. Også lige noget mere kover. Og jo, hvordan får vi lavet det her sådan lidt hyggeligt? Og det her, det kunne ikke blive lavet om. Det begriber jeg simpelthen ikke. Så hvis vi nu sætter den der, og så laver en... Nej, jo, en skovl. Det skal man kun bruge en enkelt. Sådan. Og så. Så får vi ryddet noget af det her jord ud. Sådan, og så synes jeg begynder at ligge noget træ ned her. Nej. Åh her. Sådan der. Gå væk. Sådan der. Okay. Så kan vi måske bruge nogle af dem her. Herovre. Så hvis vi gør sådan der. Den der. Ej! Det havde jeg glemt. At man kan vende træet forskelligt. Nej, det var ikke sådan der jeg skulle vende. Hvordan styrer man hvordan de vender? Sådan der. Og så den her jo også vendt forkert. Wow. Skal jeg så gøre sådan her, eller? Ja, sådan. Nej, vi skal helt ned til... Vi skal helt ned til gulvet her. Ellers så ser det lidt mærkeligt ud. Godt nok. Således. Og... Der. Nej. Så skal vi have en fakkel på her. Okay, jeg skal ud og hente noget mere træ, kan jeg godt se på det hele. Samler vi det her ind. Så skal vi lige have en fakkel der også. Lad os lige have den med neuro på den anden. Så kan vi lige se, hvad det her er for noget. Nej, det tror jeg ikke miner den. Det skal man nok have en iron pickaxe til, så. Lige
lige få fjernet det her. Så skal jeg vel egentlig bare skynde mig ud og finde nogle får. Så jeg kan få lavet mig en seng. Så jeg kan hurtigt skippe natten. Hvad er det her egentlig for noget? Hvad er det her? Monacid ore. Jeg aner ikke engang hvad det er, eller hvad det bruges til. Sådan. Ej, undskyld. Det er jo nok noget af en mystisk hus, det her. Ej, det var ikke sådan, den skulle vende. Ej, altså. Sådan og sådan. Så kan vi have et par døre der. Sådan og sådan. Jeg skulle lige ud og fælde nogle træer. Og finde et får. Lad os se. Åh nej, det er ved at blive nat. Typisk, jeg vælger at gå ud lige når det bliver nat. Åh! Kommer. Åh, jeg lader lige mærke til op på minimappet, så kan jeg jo se alle... alle ting. Alle, hvor alle zombies og creepers og alt muligt er han. Er det ikke lidt snyd? Kan jeg så se, hvor får er han og sådan noget? Åh, der er en bikub derovre. Så forestry er åbenbart også en del af det her. Eller, ja. Det vidste jeg jo sådan set egentlig godt. Det er jo nærmest det eneste, de laver på Yogg's Castle lige nu. Det leger med de der bier. Nej, kan du gå væk? Tænk, jeg har løbet lige imod dem og har ikke set dem. Og der er en gris. Åh, der er et får. Fantastisk. Hvad siger grisebasser? Jeg skal altså bare lige nok det her får her. I første omgang. Jeg skal lige have mig en seng hurtigst muligt. Og hvad er det? Hvad er dog dette? Og jeg tror ikke lige, tror ikke lige, det er noget, jeg skal pille ved lige nu. For at være ærlig. Så fik jeg ikke, jeg har kun fået 2 stykker uld. Jeg skal have 3. Kom her, forbasse. Kom her. Ej, jeg synes allerede, det er et fedt map, det her. Så der er en eller anden mærkelig totempæl-agtig her. Der er en by derovre, som jeg måske kan bytte med senere hen. Der er en masse grisebasser her. Jeg vil nok nogen af dem, egentlig. Jeg har fundet mig. Åh, creeper! Gå væk. Jeg kan selvfølgelig ikke løbe længere. Jeg har brugt alt mit. Nå ja, for fanden. Hvis der er en by, så er der også korn og gulerødder og sådan noget. Du holder dig bare væk, mester. Lad os lige høste noget af det her. Sådan, sådan. Nå ja, det er ikke det, man ikke må længere. Man må ikke hoppe længere på sådan noget korn. Så ødelægger man det. Men man kan vade rundt i det lige så tosset man vil. Nå, der var ikke nok frø til at så det hele igen. Gulerødder! Sådan, sådan. Hey, hvem er det, der banker på? Det går nok højt, når de banker på. Hallo? Hallo? Jeg tror ikke, de lukker dig ind, mester. Hvor er du henne? Nå, helt derovre. Ah, okay, nu skal jeg passe på, jeg ikke dør. Nu skal jeg finde tilbage til mit hus. Oha. Var det den her vej? Nej! Okay, jeg har lige set mit liv. Det er utrolig lavt. Og jeg kan ikke løbe. Kan jeg godt spise rå gulerødder egentlig? Hvad er det her? Og jeg skal også have nogen til at så. Jeg kan spise de her æbler. Okay, I holder jeg væk. Nix, I kan tro nej. Gå væk med jer.
Nej, nu glemte jeg at fælde træer. Det var tæt på. Nej, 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 gå væk. Var det ikke herovre, jeg boede? Jeg synes ikke, jeg kan se min... nej, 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 nej. Gå væk. Gå væk. Jeg kan bare høre sådan nogle pile, der flyver hen over hovedet på mig. Ah, herovre. Jeg genkendte. Det var en mærkelig måde, verden er blevet genereret på her. Sådan nogle mærkelige huller i jorden. Nej, gå væk. Nej, jeg har selvfølgelig ikke noget til at lukke døren med. Gå væk. Okay, okay. Nej, nej, nej. Hey, der er et death point. Latest death. Det der, jeg døde sidst. Seneste død. Nu kan jeg løbe igen. Jeg har fuld mad og liv. Fuld og hunger bare. Så nu er vi næsten derovre igen. Og de er væk. Fedt nok. Så skulle jeg lave mig en seng, men så har jeg selvfølgelig glemt at få træ med til det. Så jeg bliver nødt til at banke noget af min væg ned igen. Genialt. Og tre stykker træ, det må være nok. Træ. Sådan, seng. Godt nok. Jeg tror bare, jeg vil bo her oven på min sidste død. Nej, der er åbenbart lidt. Gå væk. Banker der med en skovl. Sådan der. Skal vi se, om jeg kan sove. Okay. Så lad os sige, det var den første nat her, og så så må vi lige se, det var jo egentlig mest bare for at tjekke kvaliteten af filmen og sådan noget, og om det bliver godt, når det bliver uploadet til YouTube og sådan noget. Det må I jo så gerne hjælpe mig med at vurdere, om det er blevet godt eller skidt, og om I har nogle, måske hvis I har nogle forslag til, hvis I skulle spille videre på den her verden. Nu er det heldigvis dag igen, så nu kan jeg måske gå ud og fælde noget træ. Ej, jeg tror lige, vi stopper lige her, så må vi se, om det overhovedet er godt at optage på den her måde. Så...